Hej og velkommen til. I dag havde jeg tænkt mig, at vi skulle se lidt på Windows 10 og hvordan det fungerer, om der er noget nyt og hvad for noget nyt der er. Det kunne være lidt sjovt for mig at gennemgå Windows 10. Jeg har kun arbejdet meget lidt med det, så det bliver en meget ustruktureret gennemgang. Så det håber jeg, I kan leve med. Vi må starte med at prøve at logge på. Og så er der lige det der med at huske passwordet. I kan se, der står welcome her på engelsk, men sproget skulle være ændret til dansk. Det er en ny ting i Windows 10, man gratis kan få lov til at ændre sprog på brugerfladen. Man kan godt gøre det i Windows 7 på alle versioner, men Ultimate var den eneste, som tilbød det gratis. Men det skulle man så efter sigende være i stand til at gøre på Windows 10. Det vil nok være det færreste, der har brug for det, men det er i hvert fald en god info lige at kende. Okay, men her har vi jo så det nye skrivebord. Det er fladt, lidt ligesom Windows 8, men vi har vores startmenu tilbage. Det er jo dejligt. For nogle af os i hvert fald. Alle dem uden touchskærm, tror jeg sætter stor pris på startmenuen, er kommet tilbage. Så har vi den nye browser fra Microsoft her, kan jeg se. Microsoft Edge. Den bliver sjov at kigge lidt på senere. Hvor vi vil hen? Det er et godt spørgsmål. Okay, vi får lidt informationer her om vejr og den danske Superliga og lidt nyheder. Det har den fundet ud af. Ja, det virker spændende. Det tror jeg, vi tager et kapitel for sig selv. Okay, vi har noget beskedcentral hernede. Okay, det her, det må være lidt ligesom det, som der var i Windows 7, hvor man trykkede ned i startmenuen, og så kunne man se de her forskellige notifikationer, der var af eventuelle problemer eller anbefalinger. Det skulle også være sådan, at mails og andre notifikationer fra applikationer, altså apps, man installerer via Windows Store, at de også skulle komme herind. Så det bliver jo lidt spændende, når vi kommer lidt længere hen og se på det. Der er også nogle sjove ting omkring tablet-tilstand og VPN og stilletid. Og ja, der er mange spændende ting her, vi kan begynde at råde med. Okay, det kommer til at tage lang tid det her. Hernede har vi den berømte pil, hvor resten af dem er, yes. Okay, det her er jo så resten af processerne, som ikke er plads til hernede, eller man kan jo vælge, hvor de skal være her. Så har vi en knap her, det er opgavevisning. Der er selvfølgelig ikke nogen opgaver. Vi har en knap her, der hedder nyt skrivebord. Det bliver interessant. Okay, det kommer vi tilbage til. Nu skal vi se, lad os prøve at se, hvor vi har sådan noget som indstillinger og kontrolpanel. Kontrolpanel, det må næsten være indstillinger nu. Og så må vi se, hvad der sker her. Ja, det ligner meget godt. Så kan vi jo se, at vi har noget system her. Hvad kunne det være? Her har vi størrelse på tekst og ting og sager. Det er blevet meget strømlignet, det her. Det går lidt langsomt. Okay, apps og funktioner, det må så være programmer og funktioner fra Windows 7, hvor man kunne afinstallere programmer. Så lad os gætte på, om man kan det her også. Der var noget Candy Crush her, lad os bare prøve at fjerne det. Ja, det er helt standard tilføje fjern programmer det her fra gode gamle dage. Multitasking, hvad går det ud på? Fik den det hårdt, fordi jeg ville afinstallere Candy Crush. Nu skal vi se. Multitasking. Okay, så det her, det er smart. Det er rigtig smart. Hvis man holder programmet helt ud til siden af skærmen, så kan man få det gjort halvt. Det kan man også i Windows 7, skal jeg lige sige. Man kan også sætte den ud i den anden side. Man kan så sætte den herop, så bliver det forstørret. Alt det her, det hører til i Windows 7. Det er sådan, det altid har været. Men en af de nye ting er, at man kan spørge den op i hjørnet. Så vil den fylde en fjerdedel af skærmen, og det samme i det andet hjørne. Og ja, det I forstår pointen. Hvis man så har
Lad os bare sige, at vi har en 2-3 programmer her. Nu har vi 2. Så kommer vi tilbage til den her knap opgavevisning. Så får man vist de programmer, man har kørende. Hvis man så trykker på nyt skrivebord, så kan man lave et nyt skrivebord, og så har man ikke nogen programmer kørende. Hvis man så trykker ned på opgavevisning igen, kan man vende tilbage til det første skrivebord. For dem, som har prøvet at arbejde med Linux før, så er det her ikke noget nyt. Linux har kunnet det i mange, mange år, men det er altså noget helt nyt i Windows at kunne det her. Og meget, meget spændende. Og jeg er helt sikker på, at det vil have kæmpe stor effekt for dem, som sidder og arbejder hver dag med mange programmer åbne. Jeg glæder mig i hvert fald til at kunne benytte den her funktionalitet på min arbejdsplads. Men lad os nu lige se. Der kan ske mange sjove ting. Nu skal vi se. Det var jo sådan lidt om det. Og her der kan man så indstille nogle forskellige ting for hvor den skal vise de her programmer, man har åbent. Og igen for Alt-Tab. Alt-Tab, det er den her gode gamle funktionalitet, som vi altid har haft i Windows. Så hvis man trykker Alt-Tab, så kan man vælge mellem de programmer, man gerne vil se på. Et lille quick-tip her skal måske være, at hvis man nu har mange programmer åbent, lad os lige åbne lidt flere her. Sådan her. Så vil man få en 4 programmer åbent, fordi det er det antal, vi har. Hvis man så kommer herhen for enden, og man gerne vil tilbage igen, så enten så kan man trykke på Tab en gang til, så starter den forfra. Men man kan også holde Shift ned og trykke Tab, så går den tilbage igen. Det gælder i rigtig mange situationer. Der er ikke særlig mange, der ved, at hvis man holder Shift nede og trykker Tab, så går man tilbage til det forrige felt, som Tab kan fungere med. Og Tab, det er den tast på keyboardet, hvor der står enten står der Tab, eller også så er der 2 pile, der vejer hver sin vej. Så fik vi så også det på plads. Så skal vi se her, tablet-tilstand. Tablet-tilstand, det har jo så noget at gøre med, at Windows 10 er beregnet til, eller er designet til at skulle kunne bruges på mobiltelefoner, tablets, computer, bærbare, alt muligt. Så her der får man ligesom krydsningen mellem Windows 7 og Windows 8, hvis man kan sige det sådan. Fordi Windows 7 var jo meget baseret til, altså var jo en kæmpe opgradering fra Windows XP, som mange måske endda stadigvæk benytter sig af, hvilket jeg så måske ikke helt kan forstå længere, fordi vi er ligesom forbi den tidsalder. Men det var en kæmpe opdatering. Så kom man over i Windows 8. Windows 8 brugte primært Touch, og Touch er rigtig fint til de mennesker, som har touchskærmen på sine bærbare og til tablets osv. Men i min verden fungerede det aldrig rigtigt til en skrivebordscomputer, og det ville aldrig nogensinde fungere i mit arbejde for eksempel. Og jeg ville blive mere og mere irriteret på den der måde, som Windows startede op på med den der store skærm med alle de der forskellige apps. Fordi det er faktisk ikke det, jeg har behov for. Jeg har behov for, at jeg selv kan vælge fra start af. Men det er jo, jeg tror Windows 8 var ligesom en demo på det, vi ser i dag. Hvilket jeg synes er en rigtig god idé, at man kan krydse alle de her platforme. Og det bliver især spændende også, når alle funktionaliteterne bliver tilgængelige i Danmark, men det kommer vi tilbage til. Nu skal vi se, det bliver utrolig meget snak det her. Strømstyring og slummertilstand. Ja, det er jo som det altid har været. Og vi har noget lager. Se, det her, det kunne godt blive interessant. Fordi her der får man faktisk en meget nem mulighed for at ændre, hvor dokumenter, musik og billeder og videoer skal gemmes. Før i tiden, altså Windows 7, før Windows 7 mener jeg faktisk, at man skulle være lidt... Man skulle gøre nogle krumspring for at få lov til at ændre på det, men i Windows 7 i hvert fald, der var det sådan, at man skulle højreklikke på billeder, eksempelvis, og så kunne man fortælle, hvor man gerne ville have det liggende. Det kan man så stadigvæk. Men nu har man så også muligheden igennem systemet, altså der er blevet lavet noget brugerflade til det. Om det så helt opfylder de krav, som vi gerne vil have, det må vi så se på. Nu er der kun én harddisk i den her computer, og det er jo det, som der er i de fleste computere, så vi kan ikke rigtig teste det her. Så hvis jeg trykker på en af dem her, så vil jeg bare kunne se, at jeg kan gemme det på den her PC. Og det er jeg jo naturligvis glad for, men jeg vil gerne have flere muligheder.
Det kunne være sådan noget som OneDrive eller Dropbox eller sådan noget. Men det kommer der sikkert apps til, hvis ikke hvis ikke jeg tager meget fejl. Så skal vi se. Ja, her er der noget kort. Det her, det må primært være til bærbare og tablets, tror jeg. Kortopdateringer og den slags ting, det gælder jo mest, når man er på farten. Så jeg gætter på, at det her ikke vil være særlig brugbart, når den her computer nu står foran på et bord og står ret godt fast. Så det springer vi lidt og elegant over. Så har vi standard apps. Så det her, det kan jo både være en potentiel bombe af ondskab, som rammer ens computer lige så snart, at man køber en computer fra en eller anden producent. Fordi jeg kunne forestille mig, at der nu også er mulighed for, at man laver standard apps, som er tilknyttet Windows 10. Lidt ligesom vi har set på mobiltelefoner i årevis, at Facebook og Twitter og Picasa og alle de her er installeret på telefonen, når man får dem, og man faktisk ikke har mulighed for at afinstallere dem. Jeg vil være rigtig ked af, hvis den her funktionalitet den bliver fyldt op med den slags sager. I mellemtiden, så kan man så sige, lige pt, så bliver den brugt til at angive den applikation, du gerne vil bruge som standard til at åbne en bestemt filtype eller sådan noget. Men lad os nu se, hvordan den her funktionalitet den får lov til at arbejde over årene. Så har vi noget om her, og det er simpelthen noget information om, hvordan computeren den ser ud indeni. Og det er jo fint. Det ligner meget det, som det har været før, bare i et lidt andet udseende. Så har vi enhedshåndteringen. Den var faktisk dejligt nem at finde, modsætning til Windows 8. Og det er fuldstændig som det plejer at være. Godt. Jamen, det var jo egentlig dejligt nemt. Så har vi styr på kontrolpanelet. Så har vi noget stifinder måske. Det ville da rart lige at finde den, og den er jo både der og hernede. Jeg har trykket på den et par gange nu, men lad os bare åbne den igen. Den starter åbenbart i hyppige mapper. Kan jeg vide, om det så ændrer sig over tid, når man bruger det mere og mere? Det ved jeg ikke. Det må vi jo finde ud af. Så har vi lokal harddisk her. Vi har DVD-drev. Det er der, hvor Windows CD'en sidder i. Vi har skrivebord. Alt det her, det er fuldstændig som det plejer at være. Det ser lidt anderledes ud, og jeg gætter på, at der er lidt flere funktionaliteter her, hvis jeg ikke tager meget fejl. Det her, det har vi altid kunnet, og det ligner sig selv. Men heroppe er der kommet lidt nye punkter, kan jeg se. Jeg har egenskaber, alt enter. Okay, så heroppe, der står simpelthen, altså de her genveje her, de er fine, ikke? De har egentlig været der altid i form af de forskellige tastaturgenveje. Men nu har de så lavet knapper til dem heroppe, hvor man så kan se genvejen bagefter. Så hvis jeg trykker Ctrl-Shift-N, så får jeg en ny mappe, og det er jo dejligt. Og for superbrugere af computer er der ikke noget nyt i det her. Men det er rart at se, at der kommer lidt nyt her også. Og så kan man simpelthen vælge, hvor den skal vises henne. Så man kan få lov til at modificere en hel del i det. Og det her op, det er vores gode gamle Windows 3.1 funktionalitet, der simpelthen stadigvæk virker. Så hvis vi dobbeltklikker på den, hvad sker der så? Ja, så lukker den. Det har altid været sådan i Windows, og det er faktisk lidt hyggeligt, at de har beholdt den funktionalitet. Nu skal vi se. Vi har nye dokumenter, det var den, vi lige var inde i her. Og så er der sådan en lille pind her. Hvad går den så ud på? Frigør fra hurtig start. Okay, jamen så er det simpelthen hurtig adgang her. Så kan man sikkert... Lad os prøve lige at oprette en mappe her. Så nu trykker jeg Ctrl-Shift-N, så siger vi ny testmappe. Og så højreklikker vi på den, og så fastgør til hurtig adgang, så ligger den simpelthen heroppe. Ej, men det er jo dejligt. Det kan godt lette arbejdet, hvis der er nogle mapper, man bruger rigtig meget i perioder, og så kan komme den vej ind. Det synes jeg er rigtig sejt. Man kan markere flere mapper på den måde. Okay, tidligere i Windows, der var det sådan, at
man skulle holde kontrol nede for at vælge flere mapper. Det behøver man så ikke længere, og det er sikkert i forbindelse med touch, at det er blevet muligt, så nu kan man så trykke i den her lille checkbox, som det hedder, altså lille, ja, det hedder vel egentlig, jeg kan ikke huske, hvad det hedder på dansk, men det er en checkbox. Og den kan man så sætte sådan en lille flueben i, og så vælge flere mapper bare med musen. Ja, det må vi så se, hvordan. Altså det fungerer fint, og det er et godt hjælpemiddel. Jeg tror, at dem, som er vant til at bruge den anden metode, de vil ikke ændre på det. Og nu slettede jeg jo den mappe der, og det var faktisk lidt spændende. Det var faktisk lidt interessant, fordi den kom ikke og spurgte mig om... Ja, nu tilføjer de en ny funktion i Windows. De kom ikke og spurgte mig, om jeg skulle slette mappen, eller om jeg ville flytte den til papirkurven. Og det er jo interessant. Fordi hvad sker der så? Selvfølgelig kan man bare tømme papirkurven ved at højreklikke på den og sige tøm papirkurven, men hvis vi nu prøver at gentage succesen, skal vi se. Vi gendanner lige den her. Det er så den. Og den sletter simpelthen bare, eller lægger den simpelthen bare i papirkurven med det samme. Og det her, det var sjovt, fordi i Windows 10, der er det sådan, at der er nye funktioner for måske mapper eller for filer og den slags ting, som Windows selv kan håndtere. Og det her, det forudser jeg vil blive rigtig, rigtig godt for appudviklingen til Windows 10. På tværs af alle platforme, fordi her der får man faktisk en mulighed for at tilføje funktionalitet til typer af mapper eller typer af filer. Det betyder, at hvis du har musikfiler for eksempel, så kan der komme en værktøjslinje, ligesom den her værktøj til papirkurv, og så kan man gøre nogle forskellige ting med sine musikfiler. Det kan være sådan noget som at redigere navnet på filen, eller kunstneren på filen, eller kunstneren på musikken naturligvis. Og det tror jeg faktisk vil blive rigtig, rigtig godt. Men her der har vi jo så egenskaberne for papirkurven. Det betyder jo så, eller værktøjerne til papirkurven, og det betyder så, at vi kan tømme papirkurven. Det gør vi lige, fordi vi kan ikke lige have noget liggende i papirkurven. Ruder, og så har vi egenskaber for papirkurv, og det er de gode gamle egenskaber, som vi kender fra før, hvor man ikke behøver, altså man kan sætte den til ikke at flytte filerne til papirkurven, men bare slette dem med det samme, og det kan potentielt skabe katastrofale følger for dem, som er vant til at bruge papirkurven. Jeg bruger ikke papirkurven, så det betyder ikke så meget for mig. Nu skal vi se her et lille eksempel på de her værktøjer igen. Her, nu er jeg gået ind på C-drevet på computeren, det er selve harddisken, hvis man kan sige det sådan. Og her der har vi drevværktøjer, står det lige pludselig heroppe. Og der har man så nogle muligheder for hvad man kan gøre med den her type. Og jeg kan se på det her, det svarer lidt til, at hvis man højreklikker på harddisken, så kan man formatere eksempelvis. Det kunne man også under administrere. Der kunne man formatere her. Der er noget oprydning, der er noget optimering. Jeg er lidt nervøs for de her to ting. Oprydningen er fint nok, men optimeringen kunne jeg godt blive en lille smule nervøs for. Fordi der går rygter om, at SSD-diske, som er i rigtig mange nye computere, for at få dem til at starte rigtig hurtigt op, at de er ikke så gode til det her med, at man defragmenterer dem, som det hed i sin tid. Vi må undersøge lidt mere om Windows 10 lige præcis har det her problem, men det må vi så komme frem til i en senere video eventuelt. Det her, det var sådan en meget, meget kort introduktion til Windows 10. Jeg tror helt sikkert, at der er rigtig mange nye spændende ting, som vi skal kigge på, for eksempel Windows Store. Der er noget med noget indstillinger for skærmen og ting og sager, men det tager vi i en senere video. Så i denne omgang, så vil jeg gerne sige tak, fordi I kiggede med, og velkommen tilbage.